hvis man har brug for at blive set på en læge, så kan man tage en taxa ind til et hospital eller en lægegruppe, hvor man betaler ca. 35 kroner for at blive set på en læge. Og afhængig af, hvor slemt man har det, det er hurtigt at komme an til. Hvis man er virkelig, virkelig syg, så bliver man set på med det samme. Og lægerne, de er sådan set dygtige nok. Jeg har både været på hospital i Arusha og i Dar es Salaam, og jeg lever stadigvæk nu. Og de er dygtige nok.